Det er vigtigt, at I vasker jeres serigrafiramme lige med det samme. Og papiret det er jo vandfast, så det kan også vaskes, så det kan bruges igen. Så brug lidt vand, en børste. Og så er det også bare om at skubbe al malingen ud af rammen. Ud i alle hjørner også. Der må ikke gå noget tilbage, fordi så ødelægger man rammen. Rammen koster 400 kroner. Så det er børsten en gang på den anden side. Og så lige kigge igennem, at der ikke sidder maling nogen steder. Så sidder der lidt der alligevel på siden. Så fjerner man også lidt af. Og så kan man ellers sætte den til tørre. Papiret her kan I også sagtens ske en tur fra vaske. Okay, så bliver det fint igen.